Ja. Brug af Makitas monteringsbånd. Der findes en til en 5 mm stang, en til en 7 mm stang og en til en 11 mm stang. Disse bånd skal altid benyttes, når I afmonterer og monterer stænger. Husk det. Så skal jeg prøve at vise jer, hvordan man bruger et monteringsbånd. For at få det på, kipper jeg stangen en smule. Sætter den ned i og lukker stangen tilbage. Bøjer jeg den bagover, trækker den med frem. Hvis man så kigger rigtig godt efter, så kan man se de små mærker, som har været nede mellem materialerne, som gør, at stangen ikke bliver ridset. Når vi gerne vil montere stangen igen, så går vi op i ånden. Trykker den ned igennem hullet og trækker den til. Så kan I se, så sidder stangen på. Sætter vi den op på brillen. Bruger vores tang, som vi kender. Og trykker sammen. Kipper I lige stangen tilbage. Så kan I lige dreje den 45 grader. Sådan. Og på er stangen. Hvis I kigger her på, så kan I se nogle mærker, og det er også der, hvor stangen er kørt henover. Husk, benyt altid disse monteringsbånd.